Hvis jeg bare havde 1 minut til at snakke med dig, vil jeg ikke prøve at berolige dig eller lure dig med færdige motivationsfraser. Jeg ved, at du har udsat det, som må gøres. Og inderst inde ved du det også. Jeg er ikke her for at angribe dig. Jeg er her for at sige det, du allerede ved, men som du fortsætter at skjule bag undskyldninger. Du ved, at du har et enormt potentiale, men fortsætter at leve som en statist i dit eget liv. Og ved du, hvad fejlen er? Du venter på at føle dig klar, mere selvsikker, tryggere. Men den dagen kommer aldrig. Du ved det. Frygten for at fejle og overdreven perfektionisme holder dig tilbage. Du opfører dig, som om du har altid i verden, men det har du ikke. Så slut at vente på det perfekte øjeblikket. Begynd nu. Selv om du er forvirret, selv om du er redd, og fortsæt hver dag, med eller uden lyst. Motivation er fint, men det er ikke pålidelig. Det forsvinder, når du trænger det mest. Du må gøre dette for dig selv. Du må stole på processen din. En dag vil det være umuligt at ignorere, hvor mye du har vokst. Fremtiden kalder på dig for at tage akkurat den pladsen, som er din. Vær modig. Jeg lover.